Hvad sker der? Hold nu kæft, man. Det er fucking min video. Lad være med at sige noget, man. Der er du kamera, man. Du er ikke andet. Tag mig. Sker der allesammen? Det er ikke så lang tid siden, at vi ramte 30.000. Så i den anledning, så vil jeg gerne ud og møde nogle af jer. Lidt af den her video, det bliver, hvor at, jeg samler nogen op, som har skrevet til mig. Og andre dele af videoen, det bliver, hvor jeg bare samler en eller anden ammo op. En eller anden slu, en eller anden ammo, en eller anden random. Og så spørger vi, hvor de skal hen i verden. Og så kører vi dem hen til der, hvor fuck de skal hen. Skal de til Falster, skal de til Holland, skal de til Næstved, skal de til Roskilde. Hvor jeg er ligeglad, jeg kører dem hen, hvor de gerne kører til. Vi kæmper med det her, han får fucking mange penge for at lave mit lort, er det rigtigt? Husk like, husk subscribe, og så bare husk at have det flot. Er hvad? Ingen gang. Kan du tæske os begge to? Yes. Hvordan det, Jørgen? Hvorfor vil du tæske os? Hvis det er i snud, Jørgen. Hvor skal vi... Det er ikke fordi, vi kører ud i en skov, Jørgen. Valby station. Kom yes. Så. Hvad hvis vi tager ud i Uderslev Mose eller et eller andet? Jamen, så tæsker jeg og stjæler jeres bil. Stjæler du vores bil? Den er trådløs. Det er face ID. Ja. Men til jeg ikke køjt hovedet af dig. Jørgen, hvad har du lavet til aften? Du virker lettere på rosen. Jamen, jeg har drukket masser af vejer. Hvad er din yndlingsbar? Classic. Classic? Hvad fanden ellers? Hvad fanden ellers, mand? Jørgen, har du været ude alene i dag, Jørgen? Om jeg har været ude alene ja, i dag? Ja, eller har du været sammen med en frue? Shhh, og ikke slader om sådan noget. Når du har kone derhjemme? Stabilt, Jørgen. Hey. Du skal være helt ærlig, Daniel. Det er dig, det her. Jeg kender dig. Det er også fyrt land. Ja, hun er. Mor kan man fatte. Genial, du bare gara. Ren gara som Nasser Kara. Hvad synes du, Daniel? Jeg synes, jeg har hørt det før. Den her sang? Den er bare sådan, at jeg har ikke så originalt. Nej, jeg mangler lidt sådan, du ved, jeg er ikke blown away. Du mangler noget kendt. Ja, jeg mangler sådan at være sådan, damn, det her har jeg aldrig hørt før. Hvordan laver man et track, som ingen... Det er sådan noget musik, jeg laver. Hvad laver du? Du laver jazz 100% dag. Det er der også. Jeg laver alt muligt. Jeg laver meget fjollet musik. Fjollet musik? Ja. Kan du synge noget af det? Jeg har lavet en sang, der hedder Spiller du dum for mig? Prøv at spille den. Jamen, ja, den ligger ikke nogen sted, men jeg skal sende den til dig. Ja, 100 gør det bagefter. Mm. Har du WhatsApp? Nej. Wigger? En signal. Ved du, hvad Wigger er egentlig? Ja. Det er sådan noget... Så du tager stoffer? Det kan jeg ikke sige på... Okay, hvor mange har jeg haft i dag? I dag, der har vi faktisk haft to, og det er jer to. Rigtigt? Jeg lige startet? Vi lige startet faktisk. Okay. Ah, halvt om halvt lige startet. Der er ikke så mange, der vil med. Jeg tror, de bliver lidt bange, når de ser en mand med orange hue. Det er det der masker, ikke? Den er så lidt... Ved du hvad, da jeg så jer hører, ikke, så siger dem der skal vi have med. Så siger nej, de er kedelige og sådan noget. Så siger jeg, nej bro. Det er dem, man tror, der er kedelige og tørre. Det er dem, rigtigt. Der er de sjove. Det er rigtigt. Jeg undskylder. Ja, tak. Det er på sin plads. Hvad læser I til astrofysiker? Nej, vi yes. Læser... Vi, jo, ja. Nej, vi læser økonomi. Økonomi? Må man ryge herinde? Nej, jeg må godt. Må jeg også? Nej. Hvad hvis jeg åbner vinduet? Kan jeg åbne vinduet? Nej. Ja, det er kun mig, der har chillet sig til det, bror. Nå. Hvad er jeres relation? Er I kærester? Ja. Er I det? Ja. Hvor lang tid har I været kærester? Et halvt. Hvornår har vi begyndt med at date? I er ikke et skide kærester. Vi har lige været på et date. Ja, I er ikke et... Vi har hørt musik og spist mad og sådan noget. Ja, ja. Har I også lavet sexy mix i dag, så? Det har ikke vi også. I dag. Nå, okay. Det har vi okay. Ikke. Okay, I er lidt i tvivl. Hvad synes I om, han har maske på? Synes I, han er i samfundstaber? Altså, jeg troede, jeg vi var blive voldtaget og røde, da jeg kunne, han så, han havde maske på. Det er jeg slet ikke set. Det siger jeg. Det eneste, han har sagt, det er, han har ikke sagt et ord, og så siger han aldrig, at jeg siger aldrig. Hvor gammel er du, Jan? Kan du ikke fortælle, hvad du laver jo, til daglig? Jeg er 40 år. Du er 40 år? Mashallah, du holder dig godt. Og jeg er assisterende køkkenchef. Hvorhenne? Superbrusen? På Scandic. Scandic? Okay, sindssygt. Så det er også det, hvad jeg siger om. Husk nu på, ikke? Husk nu på, du har slagterkniv. Jeg har forstand til ham og hvordan og hvorledes. Hvordan vil du skære menneskekødet? Vil du skære det anderledes? Nej. Nej. Præcis samme måde. For mærkeligt nok, så er det om, at jeres led fungerer lidt ligesom på en ged. Det er om, at her Jørgen, vil fjerne jeres arme. Nu? Ja, lige præcis. Ja, ikke?
Det har jeg ikke. Det her, det bliver måske sidste afsnit af Chakal i Ardaba. Det mener jeg. Det her, det bliver måske sidste afsnit. Ja, jeg siger også om, ham her ansætter jeg om, skjuler sig lidt i det hele og sådan ting, ikke? Jeg viser mig... Hvem vil du dræbe først? Hvem jeg vil dræbe først? Mig eller ham? Dig selvfølgelig. Hvorfor? Du har bilen. Okay. Det er jeg glad for. Hvordan kommer vi til Valby, Jørgen? Nå, så skal vi lige ud og så til højre, er det rigtigt? Ja, lige præcis. Hvem bor du sammen med i Valby? Jeg bor ikke i Valby. Du bor i Holbæk, det er rigtigt. Lige præcis. Har du nogensinde fantaseret om at slå nogen ihjel, Jørgen? Ja, det har jeg. Ja. Fedt. Og her... Ja, hvis I sætter mig af på Valby station, så er det om, at det er to af jer, der kommer til at om aldrig nogensinde om. Så i morgen, så er der faktisk en potentiel chance for, at mig og Mathias, vi er på Ekstrabladet. Nu har du allerede afsluttet hans identitet. Fy her. Jørgen, jeg får det nøje. Fy ha. Derfor er det, om jeg er sikker på, at vi sætter mig af på Valby station. Hvad hvis vi kører videre end Valby? Hvad vil du gøre? Er det? Hvis vi lige pludselig begynder at køre ud på Klampenborg og sådan noget, der kommer grønt areal og sådan noget, der er ikke nogen mennesker og sådan noget. Hvad vil du gøre? Hvad jeg vil gøre? Ja, hvad vil du gå i panik? Nej. Jeg kan låse bilen for eksempel. Ja, du kan låse bilen. Ja. Ja, men så Maddie, han giver dig en tryk, og du rykker, så er du færdig nok out. Ja, men jeg kan også brække nakken både på dig og Mathias. Hvordan vil du gøre det? Ja, mærkeligt nok ved om at bare tage dig på højre og venstre side af nakken. Og så... Yes. Hvor har du lært alt det der? Har du gået til karate eller sådan noget? Nej, jeg har gået til selvforsvar. I hvor lang tid? Et halvt år? I hvert fald lang tid nok til at om at vide om. Og Danmark vil ledes. Hedder det Thai Corner? Hvad? Det er bare så, jeg skal vende. Det er sådan en shit, der bare løber rundt derinde og giver noget pik og sådan noget. Det er dejligt nok, de har store tagis. Ja, og så har de en pik. Han ved det godt, bro. Han har stikket på dem. Han har stikket på dem. På min mor har stikket på deres tagis. Tjævær, hvor gamle er I over? Vi er 18 år. 18, og I har... Hold da, I har prøvet mange ting, jo. Vi har været ude at opleve. Vi har ude at opleve. Bro, det handler om at leve det indtil du dør. Det handler om at møde shemales. Det handler om. Og her, okay. Du skal da ikke sige noget, Bjørn. Der står en der, og så en af jer skal gå hen til en der. Jeg er på Nals. Hvor er køft dem? Ja, du er jo der. Køft dem. Derovre. Okay, dreng, så går I ud til en af de der piger. Det går du, Benjamin. Ja, du har det. Jeg går vinde ned. Du har dame på, du har Riz. Jeg har ikke. Du kan bare op til mig og fortælle mig, hvad det er. Du vil have dem med hjem. Er I klar, dreng? Ja, okay. Vente. Hvor er de henne? Kom ud her. Vende, ja, sidder bare i bilen, slap af. Hallo, hvad er snap? Det er jo dansk, bro. Pia, må jeg spørge? Can I ask you a question? Ja. Which of the boys is most beautiful? Me? What? Thank you very much. Damn, that is so if you have to choose one. The one in the middle. Guys, I'm homeless. I don't have any cash. Are you homeless? One coin, two coins. Han har mønter, Girls, where are you from? Jeg taler dansk, så... Nå, okay, hvem har mønter? Jeg hedder Joanna, jeg er Forhus, og jeg er hjemløs, og jeg... Ved du tak. Johanne, kan du ikke lige sige like og subscribe til YouTube? Nej, det vil jeg ikke. Det er også okay. Det er jo en god dag. Nå, hvad betalte vi? Så lærer så bare. Ej, nu ligner vi nogen, der har prøvet at... Det er, hun har en bund også, der sagde, hvor dejligt. To fræk! Bare lige have lidt, hvad I skal lave i aften, hvad I hedder, søg, hvor I kommer fra. Søg. Der er jo 90% chance for at få klamydia der. Jeg har virkelig betalt ham. Klamydia? Ja. Kan du ikke det har handlet med her haft. Har du været sammen med Jackstein? Nej, han er min veninde her. Er det rigtigt? Så vi er hårdmand. Imens han var... Ej, hun har ikke været sammen med ham. Det var sjovt. Det må ikke tage med. Det må ikke tage med. Jeg siger bare, at hun bare var med i hans video. Hårdmand er luder. Nej. Girl. Hallo, det er min. Er det lang tid siden, du har været fuld egentlig? Nej, jeg var fuld i går. Er du fuld hver dag? Nej. Hvor tit drikker du? En gang i weekenden. Laver du damer? Ja, jeg laver masser af damer. Hvordan laver man damer? Hvordan man laver damer? Jeg ved det ikke. Det er stadigvæk et spørgsmål om at hvile i sig selv. Det er rigtigt.
Men ikke for meget, fordi så kommer der lort ud. Nej, nej. Så længe det er, at du hviler i dig selv, ja, så er det om, jamen, så er du nemmere ved om at score damer. Okay. Fordi hvis du... Hvis Mathias var en dame, hvordan ville du så approach ham? Hvordan ville du gå hen til ham? Jeg havde ikke behov for... Du skulle i hvert fald droppe den der dræbesnak. Den er ikke god. Lige præcis. Altså, her så er det om, der er vi kommet helt forkert ind på, hvordan og hvorledes. Du skal køre mig til Valby og sådan noget og sådan, ikke? Det siger man til dig. Men i forhold til om, her, hvis jeg skulle gå hen til en pige, nu er Mathias jo ikke en pige. Nej, men han identificerer sig selv som en pige. Okay, det må han så selv om. Man må være, hvem man vil, ja. Ja, men det er også det, hvad jeg siger. Det må han selv om. Hun. For den sags skyld, så er du også på en lang omvej til Valby Station. Nej, Valby Station. Nå, det er okay. Slå lige op, Lom. Så bortset fra det. Jeg mærker nok, at jeg er født og opvokset her i København? Området. Hvordan flytter man så til landet? Hvordan kan du flytte fra København til landet? Det er jo at få det meget bedre og mere luftigt. Mere luftigt? Der er der masser af luft i København. Ja, mere... Ved du, hvor meget lattergas der er i gaderne? Her i Holbæk? Nej, i København. Ja, alt for meget. Alt for meget. Tarm, der er masser af luft. Så hvornår får jeg en på hovedet? Det kommer an på om, at hvis ikke... at du drejer af op i Sjælørs station, så får du en på hovedet. Shit, Jørgen. Slår du hårdt, Jørgen? Jeg slår hårdt nok. Ja, ved du hvad, jeg er en meget nysgerrig person. Kan du ikke vise det på Mathias først? Jeg synes, det er lidt synd for Mathias, fordi Mathias har intet sagt i den her lille form for konfirmation om, hvordan og hvorledes, hvor det er, du vil køre mig hen. Hvis jeg siger til dig, at du sidder i en fake taxi lige nu, hvad siger du så? Så siger jeg, det er fint nok. Betaler dig ikke en skid. Ikke noget? Nej, for du har ikke bedt mig om at betale noget som helst. Nej, i en fake taxi, altså jeg mener, du ved, zigzag. Ja. Altså, jeg mener ikke, du skal... Du ved godt, hvad en fake taxi er, ikke? Jo. Ja, du ved. Giorno. Og det er også derfor, jeg siger om... Jamen, hvis ikke det er, at du er... viser hensynning til om, at der, hvor det er, jeg gerne vil ind... Så får du en på lampen. BAM! Jeg har en pistol. Jeg er da i ligeglad med, om du har en pistol. Nå, du har gået til selvforsvaret. Mamma Linda, hun er full of shit, dirty. Bad bitch, big kundo, somali. Attitude, som var hun curly. Dirty wanna, som var hun Molly. Mig en travl, man, skyld i balletomp. Mutte stu mok, siger du, rammer sig i Pakistan. Lad os ikke sætte på vis, hun siger, ah. Stærk sig omkring, det er godt. Der går fransk mod i bjæl.